kommer ind uden at betale en gylden i indgangsskat. Holdt! Jeg sagde holdt du der! Betal kongens indgangsskat. Nej. Se, invitationen fra den berømte videnskabsmand Markus. Han er tilfældigvis min bedstefar. Du imponerer mig ikke. Betal eller skrub af. Hvad nu rar? Hør her, bondeknold. Det her er Brageby, ikke? Og her er det pengene, der bestemmer. Okay. Det behøver du ikke at sige 2 gange.